Så, der må stå noget om dokumentar herinde, hvad det omhandler om. Nej. Jeg tror, jeg skriver en mail til Hansen og Pedersen. Ja, for fanden. Jeg går ud og snakker med dem i stedet for. Ja, altså til de lange og store internationale dokumentarfilm, og dem, der bliver vist i biografen, så filmer man typisk 1 til 2 år, og så klipper man og laver lyd og grade og alt det der i cirka et år. Så for de der store dokumentarfilm, så er det 3 år. Men man kan også lave sådan mindre enkeltstående eller tv-serier eller faktaserier til DR, hvor produktionstiden er kortere, altså hvor man måske filmer og klipper inden for et halvt år. Det har vi også gjort. Ja, det gør man helt sikkert, og jeg har også nogle gange haft dokumentarfilm i biografen, og det er næsten en endnu større oplevelse at se den på den store lærred med den helt store lyd og sådan noget. Men man bliver også stolt og også altid meget nervøs, når man skal have sin film i fjernsynet, fordi man er jo altid bange for, at der er et eller andet, der går galt, eller at de ikke kan lide den. Men som regel efterfølgende, og især hvis man får nogle gode anmeldelser, så er man rigtig glad og stolt. Det håber jeg. Altså, det er rimelig hårdt at producere, men jeg tænker, at hvis jeg kan holde til det, så vil jeg rigtig gerne. Men ellers så har jeg også fået sådan lidt et ben ned i noget konsulent for andre, og også i udlandet, hvor jeg underviser producer på noget, der hedder EAVE. Så hvis det bliver for hårdt, så kan jeg gå lidt mere over i undervisning og konsulentbranchen. Jeg kan huske, da vi havde produceret Bonnie og de 1000 mænd, der var der Facebook sådan en chat bagefter, og der fik vi rigtig mange søde og fine beskeder fra folk, som gerne ville hjælpe hende, og der blev faktisk på Facebook samlet ind til en pølsevogn, som kunne komme ud af sin prostitution. Så det var meget rørende at opleve, at de samlede faktisk 200.000 kroner ind til at hjælpe hende ud af prostitutionen. Med den film har jeg også oplevet, at der var rigtig mange, der gerne vil bruge filmen i undervisning af unge piger, der gerne vil skrive om den, og unge drenge, og det bliver man rigtig glad for, når filmen kan bruges også på en anden måde end bare lige at se den. Det er altid svært i starten, hvor du også er formentlig, hvis du er yngre end redaktørerne, men efterhånden så er branchen heller ikke mere indspist, at folk flytter rundt på pladserne, så er der nogen, der er instruktør til retlægger, så bliver det redaktør på tv-stationerne. Så hvis man har været i branchen, som jeg har været i faktisk 30 år, så kender man alle, og de kender dig, og det gør jo alting meget nemmere. Men det er altid svært at være ny, og det kræver, at man er god til at sælge sig selv. Jeg er rigtig glad for Cirkusdynastiet, fordi jeg synes, den virkelig giver et indblik i en verden, som man ikke har set beskrevet sådan før. Og den har også gået verden rundt. Måske findes der ikke cirkus om 10 år. Det går rigtig godt, dårligt økonomisk, og så er jeg glad for, at vi nåede at dokumentere den fantastiske verden, som rigtige cirkusfamilier og deres liv har. Det positive i faget, det er, at man kan faktisk bruge sit arbejdsliv på at lave eller beskæftige sig med noget, som interesserer en på forhånd. For eksempel
er meget optaget af, at vi spiser sundt, økologisk og biodynamisk, og derfor var det jo vildt fantastisk at få lov til at følge biodynamiske bondemand Niels Stockholm i 2 år, og lave en film, som faktisk gjorde, at jeg tror, var medvirkende til, at flere begyndte at købe biodynamiske grøntsager og kød. Og det samme gælder med Cirkusdynastiet, altså at det der med, at man kan få lov til at interessere sig for det, som er noget, der optager en i forvejen. Det er det bedste ved at lave dokumentar.